også, ikke? Den bevæger sig ikke så meget som dem her, fordi den selvfølgelig er lidt tung, ikke? Ja. Men følelsen er fed. Den er rigtig fed at skyde med. Jeg kan bare tage hue på det. Totalt følelse. Totalt, mand. Det er totalt. Jeg har ikke fået noget vold med. Næsen, kan du få den der hue af, mand? Fortæl griner. Anti-Duke ain't gonna help on that. Er du sådan en algo... Hvad snakker jeg om, mand? Jeg tager rundt, det gør at få sådan lige bør. Det er bare en cap, gør trækket helt fint. Jeg spiller heller aldrig uden cap, altså. Hvor lang er den her? Jeg skal bare lige se, hvor lang den er. Ja, lad mig lige prøve. Jeg har lige stået og fyldt kugler i, mand. Jeg skal prøve, hvor lang den er. Og den burst. Ja, det er den sgu ikke været, men det er lige på den. Nice. Også sidst. Jeg kan lige så godt købe en M4, den er kraftigt kortere. Det var bare ikke lige så fed. Går vi bare fuldstændig her morgen, mand? Har du anti-Duke med i dag? Det har jeg, ja. Jeg har også. Jeg kan lige sådan låne noget bagefter. Jeg har lige lavet den. Når det der perfect anti-Duke, det virker. Du skal bare købe i 10 og sådan en blæser der, så lige sætte sådan en gang. Skal vi lige lægge et slagplan, eller hvad? Kommer vi flere herned? De er pænt mange, så... Er der nogen, der vil ved siden af? Ind ved siden af? Arif, vi er ind ved siden af. Bliv I herinde. Ja, vi går bare ind, så. Kommer din bror med? Ja. Kasper, kom. Drenge, vi skal langt frem. Vi skal helt op næsten til midten for at få en dækning, der er værd at sidde ved. Ja, kom op i midten. Hvad fanden var det? Det var bare mig. Er du sindssygt, du giver mig et tjek med den der? Der er ikke nogen, der går ud. Ja, ja. Der står 4 mand i vognen. Vi skulle sætte indvægningen på i stedet for. Det er modtaget. De står over i venstre side alle sammen. Allan, jeg tager den lige. Allan. Allan.
Skyd lige ham foran mig. Ja, han går ikke ud, når jeg skyder ham. Ham foran mig! Så døde han sgu. Hvorhen? Hey, tag den der jakke af, hvis du ikke kan mærke det. Han er død. Der er en! Jeg har en! Hvor er der? Hvad er det for en mentalitet? Kom, mand!